velkommen til Svendborg, Rens. Vi lige ankom her til Kai Nielsens status. Vi står her og bunter rigtig meget, og synes, at den er rimelig fed. Den hedder Venus med æble. Vidste du godt, der var skænket af borgen i Svendborg? Nej, det vidste jeg ikke. Fortæl mig noget mere. Ja, det var i andet med. Købte en 7-års jubilæum, så synes jeg, at det skulle være status. Fedt nok. Hvor kan jeg så finde al den her information, den her fortalt mig om? Jamen, det kan du godt finde her i videoen. Seriøst, vi har lige set en hundvej over i parken. Lige det her, det er virkelig mærkeligt. Det var så tæt på. Det var, ja. Det var, ja. Det var, ja. Det var, ja. Det var, ja.